så står høsten på døren, og noget af det vigtigste arbejde, når I nu har passet rigtig godt på afgrøderne ude på markerne, det er selvfølgelig at få passet på dem, når de kommer ind på lageret. Her har vi en unge mand i gang med den store støvsuger. Det er ikke verdens mest spændende arbejde, men det skal bare gøres. Der gemmer sig jo selvfølgelig alverdens ting og sager i alle mulige sprækker og revner. Et ganske udmærket kornlager, ikke nyt, ikke moderne, men ganske udmærket. Det skal bare gøres rent. Og her har vi så møgbunken, som man kan sige, fyldt med rare ting og sager. Krillerbasser, halvdøde, halvlevende, biller, skadedyr, der gemmer sig nu. Del med rart at få det her ud for lageret, inden den næste nye, dejlige, gode, rene avl kommer ind og ligger på lageret. Se nu, hvorfor det er gjort. Det kan komme til at koste jer en formue, hvis man blander, om man så må sige, skidt og kanel sammen. For det vil jo være fuldstændig utilgiveligt i en periode med ekstremt høje kornpriser og meget, meget høje tillæg for god vare, at man får kasseret sin avl som følge af et ikke rengjort kornlager. Og når vi nu er her ved kornprøven, en malbygprøve fra sidste år, så er der sikkert nogen, der vil sige, at den er da ikke tærsket godt nok, og den er ikke pæn nok. Men det er den. Og pas nu på ikke at få ødelagt jeres kvalitet i tærskeren. Det vender vi tilbage til, når høsten starter. Jeg kan godt love jer, at der kommer en lille film fra vores maskinkontor om høst, indstilling og om spild.